fra samfundet til Machu Picchu. Det er sådan en rigtig bobletog, hvor der er rigtig, rigtig meget. Så det kan godt være, at vi bliver syge og ikke komme på Inca Trail, men nu er vi der på Inca Rail. Hej, så er vi kommet frem til vores hostel, hvor vi skal være her i nat. Det her det er sengene, og jeg vil lige vise jer noget meget sjovt. Det er det. Ja. Det er vigtigt, at vi var egentlig på vej hen mod noget, der hedder Potosi, som er et bjerg, hvor vi så kunne se ned på Machu Picchu. Men vi har lige snakket med nogle lokale, som siger, at det er alt for glat til at gå der, og han vil slet ikke anbefale, fordi at det simpelthen er alt for farligt, og vi har ikke rigtig lyst til at stå deroppe midt i junglen og have brækket i ben og ikke rigtig komme nogen steder. Så han har anbefalet os at gå 2 km den her vej, og så skulle der være et rigtig flot vandfald. Men ellers så får vi i hvert fald bare gået en tur, hvis ikke vi får set et vandfald. Og bare rolig, der kører vist ikke tog her, så der er rigtig mange, der går her. Så det håber vi ikke på, at der kommer et tog altså. Nu har vi så lige holdt et lille hvil, hvor vi har fået lidt mad. Det her det er vores fine udsigt, der er rigtig smukt her. Godmorgen. Klokken er nu 4:15, og vi er på vej til Machu Picchu, og så sidder der lige sådan en lille hund, der skal have noget at spise. Morgenmad? Jo. Vil du ikke have brød? Skal du ikke have brød? Det er det, vi har. Vi har kun brød. Nej, vi har kun brød og æble. Jeg har også en banan. Så det gadehund skal da ikke være kræsen. Er det fisk og Vi er på vej nu. Klokken er tidligt. Yeah. Ja, godmorgen. Så sidder vi så ved gaten. Klokken er 4:15. Og vi troede, at der var længere tid. Det tog kun 20 minutter at gå. Og gaten den åbner så først klokken 5, hvor der på den anden side er en times gågang. Ja, og der er 3 kvarter til, at gaten åbner. Så det er noget, vi har misforstået lidt, men det er der vist også andre, der har gjort. Men de har heller ikke rigtig informeret os om det. Så er vi på Inca trapper, og det er pissehårdt for at sige det direkte. Ja. Og det er pissehårdt. Så er vi på vej op, og solen den er stået op. Men der har ikke været nogen flot solopgang, fordi at der er så mange skyer. Men de er så ved at lette nu, så det ser faktisk lidt flot ud. Det var 8 kilometer. Op, op, op. Og nu skal vi i kø. Machu Picchu. Nu kommer vi så igen fra The Sun Gate, hvor man ser der professionelle billede altid. Men jeg tror, vi går derop af. Det vil lige kørt rimelig hurtigt. Hej, vi står her på næsten toppen af det bjerg, der er på den anden side af Machu Picchu, og kan se ud over det. Og vi er lige kommet op af den der trappe, hele vejen dernede fra, og så hele vejen op. Det var så hårdt. Så er vi gået op igen og kommet her.
og det er virkelig dejligt. Og her skal vi så bruge det næste og sidste stykke tid i Aguascalientes, inden at turen går tilbage til Cusco.